hele opbygningen på Five Aside var jo, at det var mig, der startede det op. Men jeg kunne godt se, at jeg også er næstformand i klubben og er træner også i klubben. Så kunne jeg ikke stå for det hele selv der også. Så jeg tænkte på, hvorfor ikke lave et firma, der hedder SDG Valø Five Aside AS. Så vi startede med at lave en HR-afdeling, og HR-afdelingen sørger for at få delt holdene fra gang til gang. Så skulle der selvfølgelig være en festudvalgsafdeling, og det består af 4 personer. Så har vi selvfølgelig også en afdeling for tredje halvleg, som er meget vigtigt at have det sociale efterfølgende også. Og den person fra tredje halvleg, han står for at indkøbe drikkevarer og tage betaling for det. Min rolle som HR-chef, jamen den er jo, jeg tænker, det er lidt sjovt belaget. Den er kommet sådan fredag aften, at jeg blev bedt om at sætte hold. Og så blev det bare, ja, så blev det bare sådan, så blev jeg HR-chef. Jeg ved ikke super meget, hvad det indebærer, udover at jeg sætter hold hver gang. Og det er sjovt. Det, at man har en rolle, der skal løses, det giver jo, at man føler lidt ansvar, og man har lyst til at møde op hver gang, fordi jamen, de regner med, at jeg kommer. Og ja, altså, så føler man måske også, at man har noget at byde ind med.